Jeg har glædet mig rigtig meget til det her, fordi det er sådan lidt et eksperiment. Det er meget anderledes end nogle af de andre konferencer, som jeg har været med til at lave før. Det der med at debugge, det er jo sådan lidt en speciel ting. Og det vil sige, at vi vidste ikke helt, hvor mange der vil være interesseret i det, men vi er en rigtig god, solid kerne, der gerne vil få at give vores besøg med. Og det vil sige, at den her dag, den er et mix af folk fra uddannelsessteder, fordi der er faktisk folk, der synes, at det er relevant at diskutere, om for eksempel studerende skal lære at debugge. Det er jo egentlig ingen kompetencer. Vi har så en masse talere, som vil gå ind i praktiske ting omkring værktøjer til at hjælpe med at debugge software. Og i høj grad også metoder til at debugge, fordi der er selvfølgelig nogle praktiske tools, vi kan tage i gang med, men der er lige så meget en mental øvelse at gøre, når man skal til at debugge og vende noget af. En af de ting, jeg også har prøvet at gøre med at lægge det her program, det er at få fat i nogle fra forskellige dele af vores udviklersamfund. Så i dag der er det ikke noget med, om det er Windows eller Linux eller BSD. Det er ikke det interessante, fordi det interessante er at vise, hvordan man arbejder med at debugge. Og vi kan helt sikkert lære, selvom jeg måske er mere en Linux-mand, så tager jeg ved med, at jeg også kan lære en masse fra Windows eller BSD for. Så det er ikke det essentielle, hvor man ligesom kommer fra, men det er det med at udvikle metoder og teknikker til at indgå. Det vi prøver også at kickstarte af, det er jo selvfølgelig jamen, at få noget mere opmærksomhed på det her emne. Det er jo altid, at version 2 af ingeniøren gerne vil lægge hus til sådan en løsning, den her. Så det er jo rigtig godt. Så tak til version 2 for det. Er der så meget ellers? Jo, der er selvfølgelig den obligatoriske. Og vi kan jo prøve at hjælpe hinanden. Mobiltelefoner, dem der har fødende koner, det er okay. Alle andre, prøv lige at blive. Så har vi Kjeld prøvet at optage video i dag. Præcis. Og det prøver vi så at give videoer for lagt ud med at starte på de fleste talerne efterfølgende. Og det skal nok fremgå af den her konference hjemmeside fra version 2. Jeg skal også nok skrive det i min blog. Poul Henning prøver at live-blogge, så der bliver skrevet løbende. Hvis man dummer sig fra scenen, så skal han nok være den første til at kommentere det på internettet. Tak, Poul Henning. Det er fint. Men ellers så tror jeg, at den sidste ting, jeg vil sige, det er, at da Kenneth og jeg startede med da vi startede med at planlægge det her, så tænkte vi, kan vi virkelig få lavet et konferenceprogram, og der på en lidt over en uges tid. Og det må man sige, det fik vi gjort, og så endte vi selvfølgelig lidt en anden grøft med, at der var rigtig mange talere, der gerne ville have været med. Og det vil sige, at i dag, der har vi én knap at slutte. Og det er lidt tid. Og Kenneth vil være den onde styring af tiden, og det vil sige, at man skal respektere hans varsler for, når vi skal starte at stå op. Især det der med at stå op. Og det betyder også, at jeg tror, vi går efter at tage spørgsmål som udgangspunkt efter præsentationen, medmindre taleren siger selv, at vi tager det i under præsentationen. Men derfor er den totale den er fast. Ellers vil jeg give ordet til Dennis Kvoltis, som har sponsoreret her med anden. Og velkommen til. Kan vi lige give ham hånd? Hej. Hej. Vi kommer fire mand fra Danske Kvoltis igen, og vi har valgt at sponsorere den her konference, simpelthen fordi det er jeg tror ikke, der er ret mange af jer, som kender os, udover fra generelle jobopslag-hister her. Og det vil vi selvfølgelig gerne have noget ud. Jeg ved ikke, vi har nogle slides. Vi sætter dem på dig. Så skal jeg nok forsøge at gøre det kort. Yes. Vi vil selvfølgelig gerne forklare lidt om, hvem vi er.
vi har passion for anything. Det er vores motto. Danske Commodities er et tradinghus, som der lever af trades rundt. Så på mange måder, som aktiemarkedet fungerer, eller findes en masse trader der, findes der en masse mennesker, som der lever af at købe sælges rundt. Det der så er med det, at der findes ikke ret mange mennesker i Danmark, som der gør det, udover især Danske Commodities. Vi blev founded af Henrik Lind i 2004, bor i Aarhus, og så skal det selvfølgelig sige en organisation for energi. Det her det er organisationen. For 8 år siden der var organisationen, at der var én afdeling. Så i dag har vi cirka en tredjedel af vores ansatte er i IT. Og det her det er så antallet af ansatte. Det er simpelthen sprunget helt i luften. Det startede som sådan en eller anden hobby-ting i en eller anden stue for år siden. Og i dag så... Det sidste jeg læste, det var en omsætning på et par milliarder euro eller et eller andet. Så det med at lige holde tungen i munden. Ja, vi er en ung gruppe, og det kunne man næsten forstå ud fra de mennesker, som vi har fået ansat. Jeg vil egentlig hellere lidt fortælle om, hvad vi laver af software. Det som der er med energimarkedet kontra aktiemarkedet er, at hvad styrer priserne på strøm? Det gør love, regulationer, politik og især vejret. Og findes der noget, som der er sådan meget mere varierende i vejret? Det er svært at sige i hvert fald. Det som man ser, det er, at priserne ændrer sig konstant, og det kan vi så tjene en masse penge på. Det kræver så, at vores traders, de er fleksible, klar til change dynamisk. Det vil så sige, at i morgen, så åbner Balkan for et nyt marked, og så skal vi sådan set være det første af det, ellers vil man tjene penge. Det gør, at det er utroligt spændende at lave software hertil. Agile og alle de extreme programming ting og sådan noget, de er virkelig meant to have. Jeg havde en snak på vej over, hvor jeg sagde, at vi er måske i virkeligheden så meget agile, at vi er tæt på at være ude i det, der hedder kaos. Og det gør det selvfølgelig helt klart virkelig sjovt. Jeg vil fortælle ganske kort om enkelt projekt. Det er det, som jeg selv sidder på. Der er selvfølgelig enorme mængder data i alt det her, som findes kloge mennesker, som sidder og regner på og laver modeller over. Og det tager måske en time, måske to timer at regne ud. Lige nu, der har vi et projekt, som det hedder, vi skal have det ned på en sekunder, fordi så kan vi tjene lidt masse penge. Og det betyder så, at vi begynder at kigge på Hadoop og på Storm og på alle verdens andre teknologier. Og også Linux for første gang i vores softwareafdeling sidste år. Så vores filosofi er virkelig, vi vælger det rigtige tool til jobbet. Vi vælger ikke at du ved, Windows, fordi det er det, vi kan. Vi har en masse andre projekter, trading-applikationer, business-to-business portaler, exchange-institutioner osv. Det, der er spændende, synes jeg i hvert fald, er, at hvis du kigger på, hvad der findes af software, jeg har forsøgt at lave sådan en lille palette her, så er vi faktisk over det hele, undtagen måske i virkeligheden i begge verden og nede på OS-niveau. Og det er også en af grundene til, at vi er sådan et sted som i dag, fordi vi vil gerne lære lidt mere om alle steder inden for software. Fordi så længe vi ikke ved det, så længe vi ikke kender det, så er vi heller ikke i stand til at vælge det. Og vi vil gerne vælge de rigtige tools og rigtige job. Quality requirements er også noget, der gør det virkelig sjovt. Man arbejder typisk på et enkelt projekt, som der kan leve et sted mellem 3 måneder og et halvt år. Og så findes der så også andre projekter, for eksempel kæmpe systemer, som der har en levetid på 10-15 år. Så man vælger sådan set selv, at hvis man lige har software, så er det over, så det skal være. I januar 2012 var der 2 mennesker hjemme. 2013 var der 12. I dag er vi 35 softwareudviklere alene på sådan nogle UX'er. Så er der en hel masse konsulenter ved siden af, og i morgen ved vi ikke, hvad det er. Så vi vil selvfølgelig også lige bruge tiden på at fortælle jer, at hvis der er sådan, I står og leder for et rigtig fedt job, så er det også, I skal søge en tid. Det var alt, hvad jeg havde. Jeg håber, I får en rigtig god konference. Vi er i hvert fald glade for at være. Hvis I har spørgsmål omkring os og videre, så står vi hernede bagved, og vi har en begrænset mængde merchandise med, så det er bare første mulighed.